2010, der kan vi garantere, at det er et rigtig grand national. Der er alt, hvad der skal være. Der er simpelthen store, dybe vandhuller. Der er lange strækninger igennem sand, og der er stigninger igennem skov, og der er i sandstrækninger. Det er et rigtig grand national. Der var 92. Der var koldt dengang. Der var frost vejr i næsten 14 dage op til, at det hele var bare bundfrosten. Og jeg ved sgu ikke, hvor mange grader det frøs, men hele sporet var fuldstændig frossen til. Kampvognssporen, det var ligesom at køre på cement, og der var is på vandpytteren, og det var noget forfærdeligt noget. Det var det med koldt. Med lavbryd i torsdags. Ej, jeg synes, der kom meget vand i torsdags, og så kom der frost nu. Så vidste han, at hun blev hård. Så du er lidt en kylling? Ja. Ja. Det er okay, tak. Det er så 92. Det var det år, hvor der blev kørt Grand National herude. Hvor at det var ikke engang for mænd. Det er ubeskriveligt. Det var ikke engang for mænd. Så jeg stiller ligger op. Du ved ikke engang, du blev kaldt en kylling? Ja, det er vist helt rigtigt. Men det vil jeg prøve at vende op og ned på i dag. Og det vil jeg gerne viske mig totalt af for at blive kaldt en kylling. Når i træk lægger det militære øvelsesterræn ved Finderup uden for Viborg grund til motocrosskørernes traditionelle manddomsprøve. Løbets historie går tilbage til starten af 70'erne, dengang mænd og mudder på Oksbøls militære anlæg siden omkring Holstebro. Løbet kører som søndagen. Fredag møder arrangørerne fra Fyns Motorsportklub op. Lørdag aften begynder kørende fra hele Skandinavien at trille ind og stå lejr. Løbets historie og markeringen af sæsonafslutningen får mange til at møde frem over efterår. Episoder genoplives, der hilses på gengangere udenfor eller indenfor i telte, campingvogne og mobilhomes. Den har kørt 16 gange i rad. 16 gange i rad, ja. Du ser han ser ut. Ja, jag vet inte, det kan ju hundra, men första gången var det väl, jag har hört ryktes om tävlingen alltså. Sen så åkte vi en gang, og sen, så blev vi bitne. Det gule hus er arrangørenes førerbunker. Det er også det eneste hus i hele området. Inden for hygge og dejligt varmt i forhold til temperaturen udenfor, omkring 40 frivillige hjælper til. Jeg kan da fortælle dig, at min kone har fødselsdag i dag, men det er usat på grund af Grand National, nemlig. Så du skal ud og lege med drengene, som han sagde. Det har jeg også fået lov til. Så du er konens fødselsdag, det må vente? Det hører til anden række. Jo, vi har mange oplevelser med det der. Kolossalt mange. Og det er jo nogen, du vil ikke køre rundt i biler, og så har det en gammel dans med, og vi hygger os rigtig alle sammen. Det er en fornøjelse for os, der laver det, fordi at vi er en klikke, som har et godt sommerarbejde. Priorinde stikker hovedet ud og siger, sig mig, skal ham den store bestemme det hele? Forholdene udenfor er lidt mere interimistiske. Her er ægte dansk hygge med fyrfadslys i værktøjskasse i bunden af en varevogn. Der er plads til alle. Jeg kører ikke andre løb. Kører kun det her. Træner bare, så kører det her. Lige der er væk. Det virker godt nok.
Du siger, du kører overhovedet ingen andre løb over? Nej, jeg træner bare. Så kører jeg her. Det er lidt sejt at bare køre det ene løb her. Er det ikke det? For det er vel det hårdeste løb overhovedet i Danmark? Ja, det er det faktisk. Det er derfor, jeg kører. Og efter det, jeg har hørt, så er der 32 kilometer cirka i dag mod 26 sidste år. Efter opmåling lørdag aften viser det sig, at ruten er lidt længere end de tidlige år. Godt 33 kilometer på kryds og tværs over kampvognsspor i et vanskeligt terræn. Jeg plejer gerne at tage 20 minutter, men det blev for mørkt. Køren, når han kommer og kører det ud af de strækning på 33 km, så kommer han jo, han får det fugtige vand op. Det bliver koldt, ikke? Køren bliver koldt, ikke? Han skal ind og have skiftet tøj, ikke? Men samtidig der kommer vand i maskineriet, i indsugningsfilter, der kommer lidt i kæden, ikke? Og over det hele, altså, det er både til mand og det er til maskineri, det stiller så store krav, så den kører, som går hen og vinder her, det er altså en rigtig motocrosskører. Det er også et prestige, ikke? At vi har gennemført Grand National, og det er altså mega, ikke? Fordi at det kræver sin mand, og det ved alle, som har kørt Grand National, de ved, at det kræver sin mand. Det kræver i hvert fald noget, og jeg har kørt i mange år nu, så det ved jeg ikke. Der er jo meget mudder derude. Ja, nu vil jeg se, om jeg kan komme igennem det uden at drukne. Men er det ikke lidt ulækkert med alt det mudder? Nej. Og når jeg har været i bad bagefter, så er man ren igen. Altså, jeg vil nok sige, at, at dem, der kører, det er mandfolk. For alle piverøren, de bliver værre, hvis de har regnet med. Og det kan godt sige, at det er utrolig mange, som venter med at melde sig til, indtil at de ser, hvordan vejret det bliver. Og dem kalder jeg piverøren. Der er nogen, der siger, at vi lige skal se vejrudsigten først, inden de overhovedet melder sig til. Er det også derfor, du har... Det var det faktisk også. Men hvis det har regnet mig, så kan jeg heller ikke køre. Du så hører til de der pivhoveder, så? Ah, det vil jeg ikke sige. Kyllingerne? Nej, nej. Hvem hører du så til? Jamen, jeg kører bare. Men jeg giver ikke køre i øjnene. Ødelægger det hele. Flere kommer til i løbet af natten. Men allerede søndag morgen ved 7-tiden er de fleste i gang med dagens første forberedelser. Mange har indbetalt 175 kroner for at være med. Køen her tilhører efteranmelderen, der gerne betaler 100 kroner ekstra for at være med. Ved siden af kan den traditionelle morgensportsplatte købes med kakaomælk og rundstykker. Vi betaler 100 kroner efter for at ikke have meldt os til tiden. Hvorfor så ikke meldt jer til tiden? Jamen altså... Det kunne vi ikke nå. Ej, vi skulle se, at det blev ordentligt værd. Vi var ikke helt 100% sikre på, hvornår det egentlig var. Det er mange, vi taler meget om, der er kyllinger, og så er der dem, der bare melder sig til isen blandt kyllinger. Ja, det må du godt kalde dig. Jeg er sgu ligeglad. Bare vi kunne få lov til at være med. Lortevejr. Lortebane. Nej, ikke noget der. Og vi er klogere. Det er næsten det værste. Er der lister her i? Ja, for satan. Det er de gamle, der vælter. Jamen, det er nogle kyllinger. Ja. Bare smid en halv liter eller en liter mere. Åh, stop. Jeg tror, vi er der nu. Åh, det var min støvle. Nej, det var jeg også. Det er vand, når vi vasker nummer, og så er det klar og det hele. Og så skal de vaske nummer senere hen, længere hen, og så er de fri for at stoppe. Så det er bare vand. Det skal klare det hele. Kan du en mand stå større for fem mand? Nej, vi kommer to mere.
det skal bare være klar, fordi altså, når de kommer ind, så kommer de stærk, og de skal bare stadig med ham hjem. Og der skal værktøjet lægge klar, det værktøj, vi skal bruge til at spænde kæden med, det skal bare lægge frem til, det skal han. Er du klar? Ja, det er det. Det er første gang. Frem til morgenbriefing klokken 9 er dagens første timer brugt til de sidste forberedelser. Maskintrimning og i depot er hjælperne på plads. En lige så vigtig del som materiellet. Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Og velkommen til det 22. Grand National. Du må godt træde lidt nærmere, hvis I ikke kører ved at sige. Den er lavet lidt om ruten derude. Meget om. Så pas lige på første gang I kommer. Det er altså ikke det samme som sidste år. Selvfølgelig, hvis der er nogen, der er helt på skier, så skal vi nok få dem hentet, når vi er færdige. Var der flere, der er nu at spørge om? Så vil jeg ønske jer en rigtig godt race, og køre nu fornuftigt. Det vil helst ikke have nogen skære. God dag. Er det store vandfød? Er det store vandfød? Jamen, hvis det ikke er noget andet, du kan køre uden over. Hvad er det sådan, ikke? Altså, der er lige en enkelt, hvis du bliver mærkelig, du kommer rundt i et højre sving, så kører du hen, hvor det bare ser ud, som om du bare skal kulde den af. Så ligger vejen altså sådan her, så ligger vandet altså bare hernede. Vores udgave Grand National har 184 kører slukket motoren og afventer starten kl. 10 præcis. Der køres 2,5 time plus en omgang. Det vil sige, når den førende efter 2,5 times kørsel passerer målstregen, er der for alle efter ham en omgang tilbage. Favoritterne, en svensker og 3 danskere, lægger sig i front fra starten. Robert Bengtsson med nummer 4 indikerer, at han fik en 4. plads sidste år. Claus Minde Nielsen med nummer 10, Jes Jensen med nummer 3 og Martin Pilgaard med nummer 19. Og lige efter her med nummer 8 i en støvsky og vandstråle, vores gode ven Ole Kylling Christiansen. Jeg gennemfører. Det er helt sikkert. Om jeg så skal kravle over på mit tunge, så gennemfører jeg. Der køres i A, B og C-klasser, hvor A-klassen er for eliten og C-klassen for dem, der stiller op for at gennemføre. I hver klasse inddeles der også efter motorens størrelse, fra 80 kubik til 500 kubik, plus det løse. Enkelt er tunet helt op til 650 kubik. Den danske favorit, den internationalt rutinerede Claus Minde Nielsen, har forberedt sig optimalt og er opsat på at vinde. Jeg har skruet i motorcyklen i en hel uge nu. Jeg er simpelthen tæt ned over alt med silikone, og tændingen er lukket fuldstændig af, så der ikke kan komme vand ind. Og luftfilterkassen er skærmet fuldstændig af, så der heller ikke kan komme vand ind, og
Jeg har lige fået en stor tank på nu på 13 liter, så jeg kan køre to omgange. Så har jeg sådan noget net på foran køleren, der, for køleren ikke skal stoppe til fuldstændig, hvis vi ryger ind i sådan nogle slamhuller der. Er der noget overtro, når man kører motorcykel? Er der nogle simpelthen ting, du går ligesom altid skal gøre, inden du skal ud og køre? Nej, ikke anden. Ny styrehjelm, den skal være ridset. Ellers så vælter jeg selv at gøre. Hvorfor det? Jamen, det ved jeg sgu ikke. Ellers så tror jeg, hvis jeg kører afsted med en, hvor den er helt blank, så ryger jeg lige med det samme. Den skal bare være ridset. Hans værste konkurrent, svenskeren Robert Bengtsson, har vundet 6 gange i Hage 5 på stribe fra 1990 til 94. Han er tidligere juniorverdensmester og bringer hele familien med til Finderup. Sønnerne Ronny og Rasmus, faren Jan-Erik og konen Marie. Hvorfor følger jeg med? Ja, dels for barnen tycker at det er roligt. Kanske ikke den her lille, men den store tycker det er veldig roligt at følge med pappa når han kör. Og sen tycker jeg själv det skoj. Jeg har været med i mange år. Jeg har været med sen Robert var 15. Det er trygghet. Det er skönt at ha alla med. Plus at du ställer upp och servar runt om. Det betyder mycket. Det är årets höjdpunkt detta. Det är det man ser fram emot hela året att få åka hit. För det är i stort sett sista tävlingen på året man åker. Så det är ett var du är säkert deltagare i många år nu tror du? Ja, så länge jag håller på och köra ska jag åka här. Det är helt klart. För jag trivs med det här. Det är sand och det är mitt underlag så det är fint. Jag är vant till det här. Och har kört den. Så han har set mange flere løb af den slags, end jeg har. Så. Og så er han rigtig, rigtig god ind i skoven, hvor der bliver de lange riller. Hvor der rigtig kommer mange til at sidde fast. Der kan han lige snige sig igennem, og, uden at komme til at hænge bag ved nogen. Men jeg kan jo lægge mig bag ved ham, og så lige se, hvordan han gør. Og så slå til sidst. Martin Pilgaard er nykåret Danmarksmester i 125 kubikklassen. Men i dagens løb har han skiftet til en større model med mere kraft. Og kan være en outsider til en af præmierne på henholdsvis 5.3 og 2.000 kroner. Sidste år der røg jeg to gange på første omgang, så i år der lige brugte hovedet den første omgang, og så kom helt igennem der. Så jeg håber på en top 3, hvis det går rigtig godt. Alt kan lade sig gøre. Hvad skal der til for at gennemføre, tror du? Altså, jeg skal vilde til, og så bruge hovedet. Det eneste ulempe, jeg har, det er, at mange af de andre, Benson og Claus, de har pumpet tanken op. Der kan være 13 liter. Jeg har kun 8,5. Det er sket hver omgang, men jeg også har nok lige at få tør hen, så må jeg bare satse nogle andre steder, så jeg håber, at jeg henter dem alligevel. Hver omgang trænger både kører, maskiner og tilbehør til en kærlig hånd i depotet. 33 km sætter sine spor. For eliten kan der spares vigtige sekunder ved, at folkene i depotet ved, hvad de skal og kan arbejde effektivt. Som den eneste har Robert Bengtsson en speciel benzinpåfyldning à la Formel 1 under højtryk. Depotstoppet klares på 15 sekunder. Robert Bengtsson kørte i depotet efter første omgang. Et af hans trick er at se, hvor meget benzin der bruges på én omgang. Derefter kan han vurdere, hvor meget der eventuelt skal til for at køre en dobbeltrunde uden depotstop. Oh,
forreste kører ud på tredje omgang, mangler Claus Mette Nielsen at tjekke ind i depotet. Han kørte ud på en dobbelt omgang uden benzinpåfyldning efter første omgang og lagde sig reelt i spidsen. Men der har tilsyneladende snedet sig en regnefejl ind. Hjælperne i det hvide telt er opgivende. Enten har han maskineproblemer, eller så har han løbet tør. Og hvad vil det betyde for ham? At han er udgået. Han er for langt bag efter den førende nu. Claus Mette Nielsen var ganske rigtig kørt tør for benzin, og dermed ude af kampen om topplaceringen, men han vælger at fuldføre og indhente noget af den tabte tid. Og her skal vi se ham i meget flot stil i forhold til søndagskøreren foran. Jeg var langt foran i første omgang, men det var, så var det også forbi. Ja, han kørte tør for benzin. Ja. Jamen, det må jo ikke ske. Det skal de vide, hvor meget den bruger. Ja. Han skulle lytte til et godt råd fra en gammel, erfaren rotte som dig. Ja. Det kan ikke... En to-traktor, der kan de ikke køre to omgang, ikke med sikkerhed. Det kan de med en fire-traktor, den bruger lidt mindre. De danske forhåbninger blev nu knyttet til Jes Jensen. Han viste glimrende form og kunne som en af de få følge med Robert Bengtsson på de første par omgange. Han kørte sig op på anden tredjepladsen midt i løbet, indtil han også fik problemer. I alt fald panik i depotet, da rygterne bredte sig, at han også var kørt tør. Vi har da fyldt 5 liter på den, mand. Jamen, de skulle fylde den op i stedet for. Fyld den op, når der mangler så meget op i tanken. Hvem har kørt tør? Så er det, fordi jeg har væltet den lukket. Hvor meget har kørt tør? Mig kan du køre med. Et huskæld, mand. Ja. Jeg taler om, at hvis der kommer 5 liter på, det skal jeg køre en anden på den dem. Det er fordi, jeg har væltet, og så er det løbet ud, så. Ja. Det er 100. Flot. Bengtssons hjælper vil gerne fylde 5 liter på opvarmningsmaskine, men han kører blot igennem depotområdet ud på fjerde omgang. Han kører nu 2 omgange per benzinpåfyldning. Kom op, Bæk. Jeg har ret meget røvenkage. Hvilken gang skal du have benzin på en rosser, mand? Du har sat de 2.000 kroner. Yeah. Ja. Det er jeg ikke kæft til grin. Jeg er ikke kæft til grin. Jeg kører tør. Den er så meget. Ja. Hold af. Jeg kører tør 1,5 liter, han makker det ud. Nej. Jeg er for langt efter nu. Betyder det noget? Er det vigtigste ikke bare at fuldføre det? Nej. Det vigtigste det er for mig, det er at blive mandlig. Førstretten kan være lige meget. Løbet er som sådan allerede afgjort, da starteren og tidtageren finder sidste omgang skiltet frem efter 2,5 time. Robert Bengtsson kan køre sejrsikkert ud på de sidste 33 kilometer. Velvidende at han har et forspring på næsten 20 minutter til den danske outsider Martin Pilgaard. Det milde vejr i starten af november betød, at forholdsvis mange i forhold til tidligere år kunne gennemføre. Banen var blød og våd, men ikke uovervindelig i det lange løb. Og her med nummer 8 er kyllingen fortsat med. Ligesom Carina her med nummer 343 er med på sidste omgang. Når Robert Bengtsson krydser målstregen for sidste gang, får alle, der kommer til målstregen, prædikatet gennemført. Det vil altså de kørende, men også de ventende i tøsebåsen. De kan være for trætte til at køre mere, eller også har de haft problemer med materiale, men de vil alle gennemføre. Jeg venter på, at Robert han kommer i mål, så vi kan komme ind efter ham. Så... Hvordan har det været at være med? Var det hårdt? Ja, det var hårdt, men det var sjovt. Det var rigtig skægt. Fanden jo, hvor kæder det er færdig på. Så. Jeg kan køre en omgang. Så. Det kan jeg heller ikke. Men, så det. Var det meget hårdt? Ja. Det er ikke til at skrive. Du kommer måske ikke igen næste år? Jo. Så må jeg lige bedre træne. Vi kan lære på tøsebåsen. Er du enig med? Nej, men maskinen gik i stykker, så jeg kan ikke rigtig gøre for det. Det vil jeg ikke sige, ja. Du regner med at fuldføre ved at sidde her ved inden? Nej, det regner med at gøre til næste år. Og mens familien Bengtsson tager imod den sejrsvante svensker, vinkes tøsebåsens mænd og maskiner ud.
andre måtte stå helt af. Ja, nu er svenskeren Bengtsson så lige kørt i mål. Du står her, så at sige, uden køredress på. Hvor kørte du hen? Jamen, jeg var da godt nok ude at køre, men cyklen den gik jo i stykker. Så kunne jeg jo ikke køre længere, jo. Jeg manglede min bagbremse, det duer jo ikke. Så jeg var nødt til at køre ind, så det blev kun til to omgange. Ja, det var de første løb overhovedet. Hvordan? Ja. Hvad synes du, det var? Det var skideskæg. Talang, altså han har det i sig, var, i blodet, man sagde, var, at han er en fædretalang, altså han træner mutlet, var, og sådan han arbejder. Og du har selv kørt Grand National i Danmark? Ja, 5 gange, og kommet til mål 3. Når man kommer her i målet og kommer ind og ser målflaggen, då är man lika lycklig varenda år. Jag är det i varje fall, för då har man presterat någonting som man själv är nöjd med. Hvad skal du lave nu, når du bliver færdig med præmieoverrækkelsen og sådan noget? Skal jeg gå hjem og tage det lugnt. Sove hele dagen i morgen. Folk på fag ved mållinjen kunne se 147 gennemføre af de 184 tilmeldte. De kørte 2 omgange på uden at tanke, og jeg var inde hver gang, så det var der, jeg mistede de der 3 minutter der. Så det var bare den lille forskel, der gjorde, at du ikke vandt? Ja, hvis jeg har haft en større tanke, så tror jeg, at jeg er tæt på, men jeg ved ikke, at jeg har vundet. Jeg er godt tilfreds. Og her bag hjelmen gemmer der sig en tidligere kylling. Det er jo en fin vand, den her grad. Alle ses. Så nu håber jeg, at jeg får væsket mit titel lidt af banen. Og så er Bengtsson, han vinder nu for 7. gang. Ham kan jeg overhovedet ikke følge med i åbenbaren. Ja, men jeg kan andet sige, at jeg har gerne den mand undersøgt, hvad han er lavet af indvendigt, for han er dæt med hår, der. Det må jeg godt nok sige der. Men det kan ikke passe. Vi skal have... Der må være nogen herhjemme, der kan få skovl under ham på et tidspunkt. Det kan ikke passe andet. Det kan det ikke, men det... Der er andet at sige til ham, han har kørt utrolig stærk og stabil, og han er en meget, meget hård hund. Næste år, der laver jeg ikke den her fejl. Det er helt sikkert, du er med næste år. Han har jo troet, du bringer sådan med at komme igen næste år også. Ja, men jeg skal have skovlen under ham, inden jeg holder med at køre. Det skal ikke have lade sig godt. Puha, var det hårdt? Ja, det var hårdt. Hvad var det værste? Alt vandet, der var nogle steder. Det er svært at komme hjem. I år er det jo for rigtige mænd, ja. De sidste par år der er det ikke værd at gøre, men så jeg kommer i hvert fald igen næste år. Er du så en rigtig mand i år, eller er du lidt af en tøse? Ja, jeg er lidt af en tøse, fordi jeg kom jo ikke, jeg kørte jo ikke videre, ja, så jeg håber, det bliver en rigtig mand næste år.